Hej, og endelig kan jeg byde jer velkommen tilbage til en ny episode af Minecraft Survival Let's Play. De er efterhånden ved at være rigtig lang tid siden, da sidst der kom en episode, fordi det var nemlig den 1. januar, nemlig nytårsdag. Og det var der, jeg lavede mine nytårsspecielle ting, hvor vi fyrede raketter af og sådan noget. Så det er rigtig lang tid siden, da sidst der kom en episode, og derfor er det jo fantastisk, at vi nu endelig er tilbage. Yay. Men i dag, der skal vi egentlig en lille smule sådan, ja, lidt af hvert, fordi at det første, vi skal, det er, at vi lige skal snakke en lille smule omkring nogle af de her ting, fordi at det er jo sådan, at vi har jo snakket allerede en del om det her med, at når vi sådan er færdige med de her ting, og sådan, hvad vi ellers lige tænker, der skal gøres, så er det egentlig det for den her serie. Og det er jo egentlig sådan både trist, men også rigtig rart, fordi jeg føler sådan, at vi efterhånden vil være kørt død i det her map. Vi har lavet sådan et 52 episode eller sådan noget. Jeg tror, det her er episode 52. Og ja, men vi har stadigvæk nogle ting her, vi skal kigge lidt på. Og lad os ikke drive os ned af det, eller hvad man skal sige. Ja, det er i hvert fald stadigvæk fedt, vi har nogle projekter, vi skal have lavet. Så lad os se, det første, jeg lige vil snakke om, det er den her store kage. Og her der har jeg besluttet mig for, at den vil jeg faktisk gerne lave. Det var nemlig sådan et spørgsmålstegn, fordi jeg ikke vidste, om jeg skulle lave den, og jeg vidste heller ikke, om jeg skulle bygge sådan en mega model og sådan noget. Og jeg har besluttet mig for, at vi bygger bare en stor 14x14, må det være, fordi kagen den fylder ikke en hel blok, som er 16x16. Så vi bygger en stor 14x14 kage, og så verden er den sådan 8 høj eller sådan noget, i hvert fald noget af den stil. Sådan en bygger vi. Og jeg er så småt begyndt at skaffe lidt uld, som I kan se her. Vi skal også lige bruge noget wet sand, har jeg besluttet mig for, fordi det er en lidt mørk orange, som passer nogenlunde godt sammen med den her uldfarve. Så yes, det bliver nok en af de næste par episoder, vi vil lave det i. Udover det, så har vi også de tre ting hernede. Den her, den har vi lidt puttet her på, fordi at vi kan faktisk godt lige tage hurtigt ud og kigge på det skin, den skin-statue, vi har bygget her, fordi den har vi ikke været inde i noget tid. Her har vi lavet sådan nogle, et whale track her, som vi bare kører hele vejen ned i begge sider, fordi at, ja, så har vi noget benene. Så har vi det her spise-ting, spise-stue-køkken heroppe, og det er vel egentlig også fint nok. Måske lige et eller andet på væggene, et eller andet maleri eller sådan noget, der er lidt kedeligt. Men så har vi så de her arme hernede, og du planer, jeg vil have bygget et eller andet som, ja, hvad ved jeg, et zoo, hvor vi måske havde en ko der, en gris der, et får der, hvad ved jeg, et eller andet der. Sådan noget havde jeg tænkt på, men jeg ved ikke helt, hvad vi gør her. Der skal i hvert fald være et eller andet i armene, synes jeg. Fordi det var egentlig det, der til at starte med var planen med den her skinstatue. Det var nemlig at have nogle ting indeni. Det var i hvert fald det, jeg havde planlagt. Så det skal vi have fundet ud af, og ja, udover det, så er der det der, som vi bygger på lige så stille i episoder her og der. Og så er der til sidst den her, som jeg også gerne lige vil snakke igennem. Fordi det her nederhus, det var egentlig planen, at jeg ville bygge sådan en mega stort kingdom i neder, hvor jeg måske brugte noget netherbrick og måske noget quartz. Ja, de passer mig ikke lige så godt sammen, men et eller andet den stil, hvor jeg bygger et eller andet virkelig fancy stort slot. Og det tror jeg ikke, det bliver til, fordi at jeg kommer også til at tænke på, at vi har slet ikke får bygget en nederhop endnu. Og det betyder, at når jeg er neder, så skal jeg gå sådan, ja, på alle mulige farlige broer hen over lava og sådan noget. Det har vi ikke, fordi jeg har sådan lavet det nogenlunde sikkert de steder, hvor jeg skrover noget. Men alligevel, jeg vil gerne have bygget en nederhop, så jeg tror egentlig bare, vi bygger sådan en kasse af noget netherbrick ting. Og så ind i den laver vi en sti op til vores nederhop ting. Jeg tror, det bliver sådan, vi gør det. Vi kommer højst sandsynligt til at arbejde en lille smule på det i denne her episode. Men først skal vi lige lave to mindre ting. Og den første, det er, at sådan nogenlunde hver episode, eller i hvert fald imellem episoderne, der tænker jeg altid på, at den her dør, den skal laves om til en iron door. Fordi der står tit zombier og smadrer på den, og det er bare ikke dejligt. Så det vil jeg lige få gjort. Langt om længe. Så kan der ikke komme zombier og smadre sig ind. Vi har også dør herovre, men her vi findes, så det gør ikke noget. Men nu, når vi sådan nogenlunde har fået snakket de her forskellige ting igennem, det her med, at der har ikke været en episode længe, og ja,
jeg fik faktisk ikke sagt, at jeg har jo været syg her den sidste uges tid, og det har jeg snakket om i min Snapchat overview, men det har egentlig også skyldes, ja, det har egentlig også været grunden til, at jeg ikke har fået optaget noget af det her. Men anyway, den anden lille ting, vi lige skulle have gjort, det er, at denne her ting, som vi byggede i forrige episode, må det være, der byggede jeg i hvert fald den her, fordi at vi skulle fange et name tag. Fordi sådan et havde vi ikke i forvejen, og det skulle vi jo bruge til at navngive vores får herover til Jep, vores lille, fantastiske, fine regnbuefår, med en virkelig mærkelig tag over hovedet. Men ja, det var i hvert fald derfor, vi byggede den her, og jeg havde egentlig tænkt på, at vi måske skulle flytte den et eller andet sted hen, men jeg har besluttet mig for, at jeg vil rive det her cobblestone noget ned, og så bygger jeg bare sådan et mærkeligt hus rundt om. Og mærkeligt, det er fordi, at jeg har planer om bare at bygge sådan en pattern med noget oak wood og sådan noget birch wood. Fordi sådan noget har vi vist ikke brugt til at bygge med endnu. Mener jeg ikke. Det har vi vist ikke. Så sådan en ting bygger jeg bare lige rundt om den her. Og så har jeg også tænkt mig at bruge noget light grey, noget grey wool til taget og til gulvet. Jeg er ikke sikker på, om det kommer til at se specielt godt ud, men jeg gør det i hvert fald, fordi ja, det her det ser lidt mærkeligt ud. Den er sådan helt oppe i vores hus her, der man kan se whetstone og alt muligt. Så det får jeg lige overstået. Og forresten så har jeg også fisket en lille smule med den her. Det har jeg nemlig brugt noget den her tid, hvor jeg har været syg, så en lille smule bare stået FK. Eller det vil sige, jeg har ikke stået FK, men jeg har stået fisket i et andet vindue, mens jeg har set lidt YouTube og sådan nogle ting. Og så har jeg fanget en lille smule forskelligt her. Jeg har fanget en masse buer, og det er ikke de bedste buer, men den vi har nu er heller ikke en særlig god en, selvom jeg ikke bruger den ret tit, så kunne jeg godt tænke mig at combine den med en unbreaking her. Ja, vi fik også fanget lidt fiskestænger. I hvert fald, nu vil jeg lige få omdesignet den her, kan man jo godt sige, og så ses vi bare bagefter med et eller andet nyt at lave. Okay, så jeg blev endelig færdig med at få redesignet den her, og rykkede den, tror jeg rykkede den to blocks til den side, og så rykkede også den en blok til den der side, fordi først var jeg faktisk i gang med at bygge den, så væggen blev her, men det så lidt mærkeligt ud, at der kun var sådan en blok at gå her, selvom vi egentlig aldrig går herover ved min terrasse, eller hvad det nu det her er. Men ja, nu er den færdig, og det blev som sagt sådan en pattern her, hvor jeg brugte noget birch, noget oak, og så indeni egentlig også bare lidt oak som main, og så selvfølgelig væggene. Og så egentlig bare det her design, som er bare lige her bygget forfra, og den virker selvfølgelig, og alt muligt. Jeg fik også rykket alle tingene fra kisten, der stod derover herover. Så yes, alt er fantastisk. Men det, jeg kom lige til at se på, at den her er jo bygget af træ, eller den har også noget stone brick. Men ellers er det også noget oak træ, og det er også sådan oak, også birch, men den der er også birch, og den der er også oak. Så det er egentlig sådan en meget træt design, vi har til at, vi har til at køre her. Herover har vi dog noget med stone brick og sådan lidt. Men det er vel egentlig fint nok, så længe det ikke, altså det hele ikke bare er bygget med oak, som den der. Den der er også kedelig. Den, det var planen, jeg ville have redesignet den også, men det gør vi i hvert fald ikke nu, fordi nu, der skal vi lige herind en gang, fordi jeg kommer til at tænke på noget, og det er, at de idéer, som vi har til at være der, lad os bare lade mig hente den økste tal for lang tid, her vil jeg nemlig gerne rive den her ned, fordi at når vi jo sådan nærmer os slutningen den her serie, vi har som sagt stadigvæk en masse ting, der skal gøres, og det er jo super fedt, men der er en til ting, jeg gerne vil have gjort, inden vi sådan slutter den her serie af. Fordi vi har jo dræbt Ender Dragon, og selvfølgelig har vi da det. Det er vel lang tid siden allerede. Men en ting, jeg også gerne vil have på, det er jo at dræbe Witherbowsen. Dræbe Witherbowsen. Den skal vi have dræbt. Det synes jeg altså, fordi man kan næsten ikke slutte en serie uden at dræbe den, nu når den jo er kommet med i spillet. Og når vi så gør det, så kan vi også få sat en beacon herop. Det var i hvert fald, hvad jeg tænkte, så tænkte jeg, at vi bare lige kunne rykke vores dragonekat, som jeg ikke skal slå til. Det kunne vi rykke herover og så sende en beacon her. Det bliver nok bare en one-layer beacon, men den kommer stadigvæk til at kunne række hele vores hus. Så det bliver fantastisk, når vi når dertil. Men nu, der skal vi i gang med det næste projekt, vi skal have lavet, som nok også er det sidste. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage, hvor meget vi kommer til at lave på det. Men det er det der med, at jeg vil have bygget sådan en her. Og der går jeg ned til mit nether stronghold ting dernede.
og tager noget nether brick. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal bruge, men når jeg har fået mine noget af det, så kan vi gå i gang med at få bygget sådan en lille hus derinde, hvor der skal være en stige op til vores netherhop. Ja, det synes jeg, jeg skal til at gå i gang med, og så ses vi om et sekund. Så har jeg været nede og få minet noget nether brick. Jeg tror, jeg har taget noget mere, end jeg får brug for, fordi det bliver ikke det største hus. Men så kan vi måske bruge det til vores netherhop, som vi jo skal have bygget på et tidspunkt. Jeg ved ikke, hvornår det bliver, men jeg ved så heller ikke, om vi kommer til at bruge noget nether brick. Men det gør vel heller ikke noget, at vi har lidt, hvis vi skal bruge det i fremtiden. Men ja, jeg vil have tænkt mig at bruge noget nether brick til at bygge den, så også noget nether brick fence. Og så tror jeg også nogle iron bars. Ja, så nogle slabs og nogle stairs, og så tror jeg egentlig, det er det. Jeg må lige finde ud af, hvad jeg helt præcis gør med designet, men det bliver i hvert fald noget med, at derinde i midten af bygningen, eller et eller andet sted derinde, skal være en stige, som egentlig bare går hele vejen op, altså op i taget af nedre ting, hvor vi jo så skal bygge vores nederhop på et tidspunkt. Men da jeg farmede noget af det her, eller minede noget af det nedre, så studier også på nogle wither skeletons, og det er jo meget smart, fordi vi skal jo bruge tre wither skulls for at kunne spawn wither bossen, så det er jo fantastisk, men jeg dræbte altså nogle stykker af dem med mit svær uden looting, fordi jeg glemte, at jeg har det her diamond sword med looting 3. Men ja, jeg fik desværre ikke noget skold, fordi at jeg kun dræbte en, tror jeg, med det her looting, og så dræbte jeg sådan tre eller sådan noget uden looting. Men yes, det skal jeg i hvert fald have farmet noget af på et tidspunkt. Men nu, der synes jeg altså, at vi skal se at komme i gang med at få bygget denne her bygning i nedre.
Så jeg er endelig blevet færdig med at bygge denne her nedre bygning, ting. Og ja, jeg håber, I nød min lille timelapse der. Men nu synes jeg, vi skal hoppe igennem vores portal her til nedre, og så se, hvad det er, vi har fået af resultat her. Så lad os se, når vi kommer igennem, så kommer vi ud herop, hvor det er, at vores fremtidige nederhop kommer til at være. Og som I kan se her, så den her nederhop, jeg tænkte mig at bygge, blev egentlig bare noget med, hvor der er en portal her, og så nogle gange ud til siderne. Og jeg tror dog kun, at der kommer til at være den her gang, fordi det er den eneste vej, jeg har nogle portaler, tror jeg. Fordi det er ikke det store, jeg har af portaler i neder. Men ja, det er i hvert fald sådan, at den her nederhop kommer til at være heller ikke større end det her, tror jeg ikke. Men her har vi en stige, der går ned til det, som det er, jeg har bygget. Så der skal lige have ændret alle de her væg til nederbrik, men jeg gad ikke over mig endnu mere nederbrik, fordi jeg skulle faktisk gå og hente ekstra, fordi det var bare ikke nok, det der, jeg havde fået hentet. Men i hvert fald, sådan her kom det til at se ud. Vi har sådan noget, der går ned her. Det kan jeg egentlig godt se, at det skal lige fjernes en længere op. Sådan der. Yes, sådan der, tror jeg. Og der er jo bare et eller andet der. Det er fordi, at herover der er, kan du se, der er det lidt højere op, det der lag af nethervæg, end der herover, så der bliver nødt til at lave lidt anderledes med taget, for det kommer til at se nogenlunde ud, og det går ikke helt op her. Men det må jeg lige få kigget på til næste episode. Måske sende en række nederbrik hele vejen rundt. Men anyway, det er sådan, det her ser ud. Og jeg mangler også et stykke, iron bars. Men jeg vil gerne lige have optaget den her slutning, den her episode, fordi jeg har ikke tid til mere i dag. Så yes. Der skal jeg også lige sætte noget ind, men det er egentlig basically sådan her, det ser ud. Jeg kører med sådan et design her, hvor jeg har nogle iron bars oven på det her nederbrik fence, som jeg selv synes ser okay ud. Det er dejligt, at det ikke bare er en iron bars eller nederbrik fence over det hele. Det tror jeg vil se knap så godt ud og lidt kedeligt, men det her, det er egentlig fint nok. Og ja, en iron door, man kan gå ud igennem, og så er der egentlig bare fri adgang til neder, eller hvad man skal sige. Det er jo egentlig det, der er planen med det her hus. Men ja, så nu når jeg er færdig med at bygge, kan jeg godt fjerne den her, og så er det egentlig også det for den her episode. Så jeg synes, at vi fik lavet en lille smule, eller det vil så sige, vi fik lavet noget mere, end vi plejer at gøre nogle gange. Så det er vel godt, men det har også taget mig rigtig lang tid at få lavet den her episode. Så det er vel fint nok. Men når vi lige kommer op her, og jeg burde måske egentlig bare ændre pøl, men nu er vi næsten oppe alligevel. Så sådan. Og så kan vi smutte tilbage igen. Bum bum, det var altså det for vores nederhus. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde sådan et. Hvad skal vi kalde sådan et? Det ved jeg faktisk ikke. Yes, det må jeg lige finde ud af. I hvert fald, så var det som sagt alt for den her episode. Jeg håber virkelig, at I har nyttet sig med. Og en ting, jeg faktisk glemte at sige, det var, at den her fiskehus ting, som jeg havde redesignet her, der lavede jeg også sådan en fancy tag ovenpå med noget carpet, det der grå og light gray. Jeg sagde godt, at jeg ikke ville gøre det, men jeg mener ikke, at jeg viste det, så det var egentlig bare sådan, at det kom til at se ud. Anyway, så yes, jeg håber, I har nyttet sig med den her episode. Hvis I har nogle idéer til noget, jeg kunne bygge ude i min skin statue ting herude, i armene, eller måske ja, noget til benene eller hovedet, det er en lille lige meget, så må I meget gerne skrive det. Og hvis I også har idéer eller forslag til mit nederhop, må I også meget gerne skrive det. Så ja, egentlig er der ikke andet tilbage at sige end tusind tak, fordi I gav sig med. Jeg håber, som sagt, I har nydt at se den her video. Og hvis I har, vil det som altid være super fedt, hvis I gad at klikke på den like-knap. Det tager kun et sekund eller sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid det tager, men anyway, jeg mumler alt muligt. Lad os se, om jeg kan finde ud af at få sagt farvel. Kan I have det godt? Hej hej.